Hos Fairytale er vi på en mission for at røre så mange unge hjerter som muligt. Du kan være en del af rejsen. Vores ambassadørprogram er inspireret af tankegangen bag vores unikke pantsystem i Danmark og OK Benzins sponsorprogram, der støtter lokalsporten. Som ambassadør er du med til at sprede Fairytale-magien med andre, samtidig med at du optjener belønninger i processen. Det er nemt at komme i gang. Skriv dig op via formularen her. Når du har bekræftet din e-mail ved at klikke på valideringslinket, kan du begynde at dele dit unikke ambassadørlink, som du finder i dit brugerpanel. Det er helt gratis og kræver ikke, at du er kunde på forhånd. Tilbyd dine venner og følgere på diverse SoMe-platforme en rabat på 25%, og som tak nyd en indtjening på 15% på hvert henvist salg. Optjente penge fremgår i ambassadørbrugerpanelet og kan bruges til køb af Fairytale-ydelser eller doneres til et godt formål, som den lokale idrætsforening eller spejderlejre. For at minimere administration er der en nedre grænse for udbetaling på minimum 500 danske kroner. Sammen lad os pleje vores børns trivsel ved at styrke selvtillid, selvværd og ikke mindst læring ved hjælp af magi.